I aften der skal vi have noget lækker tur med. Vi skal lave pasta carbonara over gas plus. Og her der skal vi bruge 2 gryder, og måske en pande, hvis man har det. Vi starter med at sætte noget vand over koge til pastaen. Nu tager vi vores lille gryde her. Så sætter vi den på gasplusset. Der kan vi gøre vores bacon klar. Kødet det skal hakkes i tern, og mens pastaen den er kogt op, så den kan stå og hvile i det varme vand, så smider vi det her over på patten. Med en glat folie. Mens at bacon den begynder at småt at stege, så hakker vi lige løgene. Hvad vil du gerne hjælpe? Når man laver pasta carbonara, så ved jeg, så er der mange forskellige måder at kunne gøre det på. Det er i hvert fald outdoor-måden, vi gør det på. Når løgene de er blevet godt brune, så tager vi bacon, og så hælder vi ned i gode løg. En deciliter fløde her, og hælder ned til. Mens det står og koger, så tager vi vores pasta, og så propper vi 2 æg i. Vil du gøre det også? Kom her, Næstrup. Sådan. Så skal der bare 2 æg i der i. Så rører vi godt rundt. Men ægget lige forsvinder helt ud af pastaen. Mens det lige koger det sidste færdigt, så prøver vi den her oskefuld ost i. Det kan man variere, hvor meget man gerne vil have i. Vi kan godt lide ost der. Så. Hjælpe. Cremet. Her er vi. Granater. Så kan man lige, man er glad for det. Vente lidt. Så er der serveret. Værsgo, Sebastian. Så er det.